gerne vise jer, hvordan man laver en hængsteflætning. Jeg kan selv rigtig godt lide hængsteflætning, fordi den er god til rigtig mange formål. Den kan laves i stort set alle maner. Selvfølgelig ikke laves i det helt kort, for det bliver virkelig svært at flytte den sammen. Men om det er en lang man, du har en kort man, eller en tyk man, eller en tynd man, så kan en hængsteflætning bruges. Og en hængsteflætning kan laves i mange forskellige varianter. Den kan laves, hvor man flytter stramt op her, og den kan laves, hvor man lader den hænge ned i en løs højde. Den løse højde vil jeg vælge, hvis man ønsker at bruge hængsteflætning i en daglig træning. Fordi den er rimelig nem at rive op, hvis hesten kommer til at hænge fast i noget. Og den kommer ikke til at irritere ved at trække i hårrødderne. Grunden til, at jeg også er glad for hængsteflætning, det er, fordi at den er nem og simpel at lave. Den kræver ikke noget, der er tråd, som mange vil bruge i rosenknopper, og den kræver ikke, at man står og bruger 1000 elastikker og skal folde og vikle og sådan noget. Det er én flætning at blive flettet hele vejen ned langs halsen. Og en elastik, der slutter den af. Men jeg vil starte, og jeg håber, I kan se, når jeg får lidt hø, så jeg håber, at jeg står rimelig stille med hovedet for at spise det. Hvor tyk totteren de skal være, det afgør man sådan set selv om prøver jeg frem med noget. Hvis du laver tyk totter, så får du en kraftig flætning. Hvis jeg laver tynd totter, får du en knap så kraftig flætning her. Laver sådan en mellemting, han har ikke så tyk man igen. Ikke af en hafning at være. Så jeg tager en lidt større tot for, jeg kan godt lide dem, når de er lidt kraftige. Men jeg starter med at lave 2 totter. Og jeg lægger den første tot hen over nummer 2 tot. Så håber jeg ikke se det. Hen over der. Holder jeg godt fast i nummer 2 tot herinde under. Og lægger en finger hen over den der tot for at holde den inde på hesten. I kan se, at mine fingre ligger der. Så laver jeg en ny tot i samme størrelse, som bliver lagt henover her. Altså starten til den, det er egentlig en ganske almindelig flætning. Jeg kunne fortsætte den ned her. Men det vælger jeg ikke at gøre. Når jeg har lagt de 3 totter henover hinanden, så bliver den første tot lagt henover igen. Så den lukker på den tot, jeg lige har lagt ned på nummer 3 tot. Så er den lukket der. Så har jeg en lille bitte ekstra tot, der står ud her nu. Og så laver jeg endnu en tot på størrelse med de andre. Og den lægger jeg ned sammen med den her lille ekstra tot. Og lægger ned over den der. Så har jeg igen en lille ekstra tot heroppe. Jeg har de 2 totter her, og jeg lægger igen den forreste henover. Sådan. Og den lille ekstra tot, jeg har her, den bliver igen lagt ned over. Sammen med en ny tot. Jeg håber, I kan se det, og kan forstå det. Og så den forreste tot henover igen, så nu begynder I allerede at kunne se, hvor tyk man, eller hængsteflætningen bliver, og hvor den ligger, og hvor stram den er. Og hvordan det kommer til at se ud. En lille tot henover den midterste igen. Og en ny tot med den. Og en tot. Den forreste tot henover. Og jeg strammer den meget op for at lave en sjov flætning nu. Når jeg strammer den op, så er det vigtigt, at den nye tot, jeg tager, den bliver trukket helt ned tæt til flætningen. Altså den skal virkelig strammes til. Og den holder man inde ved den, bruger tommeltotten der til at presse ved. Og så den forreste tot, den trækker jeg også virkelig godt i henover. For jo mere du får den lagt op der, jo mere rejs bliver den. Og igen, med den næste tot, den trukket helt ned ved. Hold godt fast med tommeltotten, og stram godt til henover med den næste. Så du får en flot rejst hængsteflætning. Sådan der. Og når du så gerne vil have den afsluttet igen, så er det sådan her, den nye træk. Lægger ned i, lad den være løs. Den skal ikke trækkes op til de andre, og den, når du lægger den forreste tot her igen, så skal den heller ikke trækkes op til igen. Den lægger du bare over. Og så står du faktisk
med 3 totter. Det er en ganske almindelig flætning, så du fletter ned. Og når du fører det langt nok ned til, du synes, når du stopper, så sætter du elastik i. Der. For at få en løs hængsteflætning. Det er fuldstændig samme fremgangsmåde med totterne. Du fletter bare løst. Du strammer ikke op. Ikke noget at trække den næste tot op til. Den lader du bare hænge her. Forreste totterne. Det er sådan set ligesom en flætning, når du laver hængsteflætning. Den står på den her side af hesten. På hestens venstre side til den tot, du har i flætning. Den tager du bare en ny tot med ind i. Sådan der. Den henover. Den første tot henover. Så den i din højre hånd, der tager du en tot med ind i. Og nedover. Sådan der. Tot med ind. Så kan du jo så holde det er en løs hængstflætning, og det jeg mener med, at jeg vil være der, fordi at den hiver ikke så meget i hånden heroppe, som den her gør. Og det er svært for mig at presse fingre ind der, i forhold til det her. Og det er nemt at gå igennem. Og så det, hvis hesten hænger fast i et eller andet som ude af en tur, så er det altså nemmere at trække sådan en tot her ud af sådan en flætning, end det er i en stram roseflætning, for eksempel. Eller bare en generelt stram flætning hernede. Der er meget kort efter at lukke mig. Så det er fremgangsmåden her i hængsteflætning, så jeg håber, at den kan bruges, så den var god nok, men held og lykke med det.